Okay, hej alle sammen, og i dag så skal vi se, for jeg har set en video, hvor man kan få gratis. Du ved, hvis du skal tage tøj på, så der er jo premium. Dem, hvor der sådan er stjerner, for eksempel det der kattehoved der, med det der kattefjernsynshoved. Så men det kan man kun få, hvis man betaler 250 Robux. Og jeg har set en video, hvor man kan få det gratis, hvis man gør sådan nogle forskellige ting. Så vi starter lige med, det første vi gjorde i videoen var at gå ind her. Så trykker de på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så man åbner den 10 og lukker den 10 gange i alt. Og så skulle man hen til stranden, hvis man teleporter til stranden, så... Oh my god. Sådan her. Så tager man hesten frem, og det er vigtigt, at man gør det med hesten. Ellers så sker det ikke, fordi hvis man ikke gør det... Hvis det ikke virker, så er det, fordi man ikke har gjort det præcis det samme. Så det er sådan lidt, hvis I ikke gør det. Oh my god. Det tager lidt tid. Så skal man tage den venstre drone, fordi det er vigtigt, at man tager den venstre. Den højre, den er nemlig ikke den rigtige. Så kommer det ikke til at ske. Så man skal lande på skolen. Og så skal vi og så skal vi hen til brandstationen bagefter. Så skal vi hen til brandstationen og ind i det secret room. Og det er bedre, hvis man hopper helt op i slagstangen, end man bare rører slagstangen. Og det er vigtigt, at man rører slagstangen. Sådan, og nu skal man så skulle man tage den der gun der, den her gun, og det er specielt, det er vigtigt, at I tager den her gun. Og så skal I gå hen og dræbe en eller anden, så de dør. Nå, jeg kan ikke lige finde vejen ud her. Ja, sådan der. Og så skal vi lige dræbe en. Der står min ven, katten jo, som er stum. Og den prøver selvfølgelig at skrive, I skal høre efter. Men nu bliver jeg nødt til at dræbe den. Jeg håber, den kan forstå, at jeg gør det. Dør den ikke, eller hvad? Hvad sker der? Dør den ikke? Nå, ja, nu døde den. Så nu burde vi at kunne få et skin. Jeg tror, at det var den, der var størst mulighed for at få, det var bananeren. Så nu prøver vi at tage bananerskinnet. Det virker! Jeg har fået et bananerskin! Yes, mand! Ja, det virker. Oh, lo, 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 lo. Yes, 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 yes. Det virker.